Altså jul hjemme i Danmarksgade, det var bare jul. Og det, jeg oplever ikke sådan en jul mere. Nej, det gør man ikke. For det første så, vi skulle alle sammen, jeg kan huske, da vi var mindre, vi skulle vaskes, og vi skulle have pænt tøj på, og så skulle vi have sløjfe i håret. Og så når klokken den var 4, tror jeg det var, så skulle vi ud på trappen, fordi så blev der ringet jul ind. Så kiggede alle klokkerne, jeg ved ikke hvor lang tid. Vi hun frøs i hvert fald, det var lige meget. Og vi måtte først, når julen der var ringet ind, så måtte vi få lov at læse i nogle sådan noget, der var altid sådan nogle julehæfter og alt sådan noget. Det måtte vi så få lov til. Efter der var ringet ind. Ja, og det var så det første. Og så var det jo spændende, om far han kom hjem til juleaften, for far han kørte jo på Vemble til Rønjernbanen. Og jeg er for Gud jo, mit far. Sådan er det jo. Så var jeg ude ham, når han kom hjem. Og hvis han så gjorde det, så der var så dækket bord og alt det der, jeg kan huske her, duften af rødkål, ikke? Nå, så sad vi jo alle sammen, og når vi havde alle sammen sådan en bestemt plads, sådan var det bare. Og så sang vi, i Jesu navn går vi til bords. Vi sang ikke fra bordet, men vi sang ikke til det. Var det kun til juleaften, I gjorde det? Jo, juleaften, kun af juleaften. Altså spiste vi sjældent sammen med far, for han var jo altid ude at køre. Når så det var færdigt, så skulle der jo vaskes op og sådan noget, og inden vi må komme ind til juletræet, det var jo fint og sådan noget. Så læste far jo juleevangeliet, og mor hun spillede orgel til at begynde med, og så gik vi rundt og sang, så klang og marker og vang, og så senere hen, så var det så mig, der spillede. Og til sidst så, hvordan hulen var, så var det, hvem spillede? Det har været Martha, tror jeg, og så spillede Elve og jeg violin. Og stil over, Og vi også, vi gjorde. Jo, men altså for det, altså så fik vi fik sådan en paptallerken, og der var der hjemmelavet konfekt, så var der et æble, og en appelsin, og nogle nødder til hver. Og det var, hvad vi fik at se, og vi var til lykke. Ja, selvfølgelig var det. Det var jo usædvanligt at få sådan en person. Og så fik vi en julegave færdig. Slutbrud. Men det var vi da lykkelige for. Ja, selvfølgelig. Ja, altså, for mig der står altså juleaften, som du ved, som himmelrig her på jorden. Og så havde vi jo et juletræ, sådan der var ret træ. Og så havde vi sådan en med engle. Der var 8 engle, så sagde den jo kling, kling. Nå, den kørte rundt, ikke? Og så var der jo stearinlys dengang. Ja, lige nøjagtigt. Og så kan jeg huske, det var så, da vi var blevet større, men vi var jo hjemme på juleaften, en del af os. Så havde Elle, hun boede i Bjørnbjerg, og hun havde fået sådan en lille sød hund, en lille hundvalp, og den havde hun så med hjemme. Og så der, jeg kunne så godt lide at komme op julemorgen, hvor de snorkede nu, fordi det duftede appelsin og græn og alt det der. Og så gik far, og så den her lille hund, og så far han gik og sagde, og så gik han sådan og kiggede rundt, og så snuppede han sådan en lille en der. Og så kom han til at kigge, og vi har jo lært den her lille hund er så smuk, så rendte han bagefter ham. Og så se ham, og så hun, jeg sagde lige så stille til de ikke skulle opgave, og så fik den jo også lidt, og så sang bare videre. Det var hyggeligt. Altså, det var juleaften, og jeg har altså prøvet at genskabe, men det kan man ikke. Nej, det kan man ikke. Man kan ikke genskabe sit barndoms jul. Nej, det kan man ikke. Det kan ikke lade sig gøre. Og det er jo egentlig en skam på en måde, men man kan ikke. Men jeg tænker lidt sådan om de generationer, der vokser op nu, fordi jeg synes også, at min barndoms jul var god. Jeg tænker lidt om de generationer, der vokser op, om de har de samme følelser omkring julen. Det tvivler jeg på. Jeg kan huske Oscar, han sagde, at der er ikke noget ved at komme til jul ved mit bord, fordi ungerne de siger, kan vi ikke snart færdig med det sang helt med balle? Der lå jo gaverne i. Og det er jo synd sådan noget, fordi altså, jeg har da meget fornøjelse af at tænke tilbage på det. Og jeg har brugt det, når de siger, fortæl om gamle dage. Så hiver jeg julen frem, ikke? Og så tror de jo, at vi har gået rundt som nogle små glade grise hele vores ungdom. Det gjorde vi jo nu ikke. Det gjorde man slet ikke. Nej. Men det er jo dejligt, at man har sådan nogle... Ja, det er jo dejligt minden at have med sig hele vejen igennem. Det var det indrømme. Og så var det her, altså bare se far der. Og så kigger han så lige rundt i skålen, og så nubbede han lidt her. Og så var det her, så fik den lille hund jo lidt også. Det var sjovt. Ja, det var hyggeligt. Det var virkelig sjovt. Sådan noget kan jeg godt savne, men altså genskabe det kan jeg ikke. Det kan man ikke, Maren. Jeg tror ikke, det kan. Og nu er jeg også blevet for gammel.
Ja, men ved du hvad, altså, tiden er jo ikke stået stille. Ja, nej, altså, har jo ændret sig. Gudskelov for det. Ja, rent udsagt. alt ændrer sig, det kan ikke blive på samme måde. Jeg vil sige, nu får jeg så fornøjelsen at gå på computer, det var det eneste, jeg ikke havde forventet. Ja. Jamen det er godt. Jamen det var simpelthen, fordi jeg sad og kiggede ud af vinduet, og jeg sad og tænkte, ja. Jeg tænkte, det var da højt med mig. Ja, så opdagede jeg, at jeg kedede mig. Det var jo en grim bestilling, sådan set. Hvad så går man så med det? Nej, jamen så kommer noget, som